baby. Kan du hilse kameraet? Ja? Kan du hilse på kameraet? Hej. Hej. Hvor er du fin. Du er lidt småtyk efterhånden, hva'? Kan de alle sammen lige se, hvor tyk du er blevet? Hva'? Er du fin? Hva'? Er det så fin? Hva'? Hå, kommer mor igen. Hva'? Nu går den i gang med at optage, når jeg trykker på. Har du sat den der lige der, for nu optager den? Jamen, så er det jo video, du optager nu. Ja, pænt, så kan du optage den nu. Ja, det behøves det ikke, det der. Kom det også med. Det behøves det ikke. Kan du forstå det der? Du optager også mig. Ja. Ja. Nu vækker du mig. Vi står med det kamera der. Hvornår stopper